Vi er ved Janusbygningen i Tistrup. Det er fredag formiddag den 28. april. Den kommende weekend vil der blive indleveret mellem 2.000 og 3.500 kunstværker. Værker, hvor kunstnerne håber på at slippe igennem nåleøjet og få et eller flere af deres værker udstillet til kunstnernes sommerudstilling, normalt omtalt som KS. Udstillingen er ikke en hvilken som helst. Censureringen er der ikke ret mange, der har ret til at være en pointgivende censureret udstilling. Der er en 4-5 stykker her i Danmark. Og det er sådan noget som Charlottenborg, og det er Aros og Nordkraft i Aalborg. Og så har vi altså også ret til det her til KS i Tistrup, og det synes jeg faktisk er ret flot. Kunstnernes sommerudstilling har eksisteret siden 1973, og der er sket meget. De sidste år, hvor jeg har været med, har vi haft nogle meget harmoniske censureringer. Det kunne der godt være lidt forskel på. Det var ikke altid, de var helt enige og det kunne godt komme lidt højlydt til udtryk. I dag drejer det sig om at få alle de indleverede værker gjort klar til den censurering, som skal foregå den efterfølgende weekend. Janusbygningen er fyldt med forhåbningsfulde kunstnere. Altså, min forhåbning er, at specielt et af billederne, som er rimelig stort, at det kan tække dem lidt, så det kan komme med. Jamen, jeg synes selvfølgelig, at mit griseværk er ret sjovt. Altså, jeg synes også, at de andre har noget at byde på, men man putter som regel sådan gør jeg i hvert fald, det jeg sådan selv synes, jeg putter altid på som nummer et. Selve censureringen finder sted fra fredag den 5. til søndag den 7. maj. Slipper man igen, kan man kalde sig udstiller på KS. Jamen, det er da bare fedt, ikke? Altså, nu har jeg et galleri i højre, ikke? Og det er da klart, at det er med til at promovere mig selv også, ikke? Udadtil.